Hej. Hej, jeg er julemand. Jeg er julemanden. Jeg spiller bare smart. Men jeg ved ikke, hvad der skete med mig. Jeg blev kun af en bil 5 gange. Jeg ved ikke, hvad der skete med min ansigt. Jeg ved ikke, hvad der skete med mig. Min mor har lige pillet næse på mig i stedet for. Men jeg bare blev kørt over en bil. Et skib faldt på mig, og en skib, de har faldet ned i et skib. Det er frygteligt. Den her barn, den ligner Mr. Bean på en prik. Det er lige dens øjne. Den har lækker pik. Igen. Jeg cykler på en cykel. Jeg er god, jeg kan style. Jeg blev Jeg ved ikke, hvad der er sket. Ey! Hvorfor smiler jeg sådan? Jeg gider ikke smile. Hvad er det, der ryster? Det er præsidents bryster! Fuck dig, men jeg hader dig. Alle dem, der er kristen, jeg hader kristen. Fuck kristen. Muslim er det sejt. Ja, baby. Jeg står lige på nettet efter havregryn og katte, baby. Min klunker er større end din. Kan du se, hvor stor det er? Jeg sidder fast! Osman. Fuck julemand. Ved I hvad? Hvis I siger noget om ham der er julemand. Fuck jer, mand. I tror på julemand. Hvorfor lige julemand? Og fuck up. Velkommen. Hej.